vi så i gang med første produktionsdag af vores stop motion film. Vi har vores opsætning her, og det skal nok blive til en god film en dag. Vi har Brian, vi har Daniel, vi har Danny, vi har Lennart, og så har vi mig. Men vi sidder aktivt og arbejder på projekter. Men pause er, hvad pause gør, så vi skal også til pause. Yes! And the boys have sat down. Hvad sker der her, mand? Hvorfor står Optimus herovre? Altså Optimus... Nå, jeg flytter ham. Hvad laver du her? Kom så. Mærkelig lille figur. Sådan. Du tabte den faktisk bare. Nej, det blev lige siden, det blev lige sådan. Vi har en letterfejder. Igen. Ja, vi skal huske at dokumentere, hvad det er, vi laver i skolen, når der er nogen, der spørger.